Hej, jeg hedder Olivia, jeg er 14 år, og jeg har gået her på skolen fra 0. til 7. klasse. På Hillerød Lille Skole har man rigtig meget medbestemmelse, og man bliver lyttet til, og man ved, at der er altid nogen, der vil lytte til en, og man lytter til alle de andre børn. På Hillerød Lille Skole så er det noget, man lærer, for man er helt lille. I børnehaveklassen, der bliver man ikke udfordret ved at skulle snakke foran hele skolen, men man lærer lige så stille først at snakke foran sin klasse, måske bare i starten foran 2 elever. Så lærer man lige så stille at snakke foran flere og mere mennesker, hvor man til sidst kan snakke foran stort set hele verden. Men så, og det er de børn, som måske har lidt svært ved at snakke foran, de bliver ligesom ikke tvunget ud i at gøre det. Lærerne, de motiverer en og presser en, men ikke med tvang. De ved, hvem der kan tåle det, og hvem der godt kan blive presset, og hvor ens grænser går. Så man bliver hele tiden udfordret ved at snakke foran flere mennesker, uden aldrig nogensinde at komme over ens grænser. Eller for meget over ens grænser i hvert fald. På Hillerød Lille Skole, der lærer man, at der ikke er nogen holdning, der er forkert. Man lærer, at der er altid nogen, der vil lytte til en. Det er måske ikke sikkert, at det er det samme ude i verden senere, men her på Hillerød Lille Skole, der har man sit trygge forum. Og når der så måske er nogen, der ikke har lyst til at lytte til en ude i verden, så er man alligevel også rustet til, at man godt kan klare det. Der må være nogen ude i verden, der vil lytte til en. Det kan godt være, at ham der mand, han ikke lige havde lyst til at lytte til, hvad det var, du havde at sige. Men det er der helt sikkert nogle andre, der vil. Så man bliver ligesom også bygget til at kunne få et nej, og kunne rejse sig op igen, selvom der ikke er nogen, der lytter til en. Hvis man gerne vil bestemme noget her på skolen, hvad gør man så? Man taler til de voksne, i stedet for at tale til de andre, selvom de andre står og siger, at de bestemmer. Ja, og der var også en gang, da jeg var ude på fodboldbanen, der lavede vi med sne, og der kom de store drenge og kastede snebold i hovedet på os, og det kunne vi ikke lide. Og så kom der en anden stor og hjælpede os. Og hun hed også Adeline. Men jeg har aldrig prøvet at vaske i mit hoved. Det har jeg aldrig gjort, faktisk. Til morgenmåden, der kan man have det godt, fordi at så kan man fortælle, hvad man har oplevet. For eksempel i sin sommerferie, eller vinterferie, eller sådan noget. Ja, eller efterårsferie, eller forårsferie. Får man lov at sige sin mening, synes I? Ja, det synes jeg klart. Det synes jeg også. Bare hvis man rækker fingrene op, selvfølgelig. Ja, vi synes det er godt, fordi at, ja, vi har fået rigtig mange af de ting, som vi har foreslået på SFO-møderne. Så ja, det er godt at have de ting. SFO-møderne, der kan man sige ting som, hvis at der var en, der blev drillet rigtig meget, så kunne man sige det op der. Men jeg vil nu først starte med at sige det til et morgenmøde. Og så vil, hvis det ikke virkede, så vil jeg nok sige det til et SFO-møde. Så man følger nogen. Ja. Ja. Det er forskelligt. Kan man sige sine meninger på et morgenmøde? Ja. Altså det eneste tidspunkt, jeg har oplevet, hvor man ikke bliver hørt, det er skænderier. Altså sådan, hvis man er oppe af skænden, så hører man ikke rigtig, hvad de andre siger, så går det helt amok. Ja. Okay, altså hvis jeg er oppe af skændes med Mikkel fra min klasse, så er vi ligesom uvenner, så gør vi ikke noget ved de frikvarteret, men så i næste, så plejer jeg at give ham hånd, og så er vi ligesom uvenner igen. Ja. Der var en dag, hvor 6. klasse kom ind, og vi skulle holde, da vi holdt morgenmøde, så sagde de, om vi havde nogle punkter til stormsmøde, og så sagde jeg nye bordtennisregler, og så blev de lavet, og det synes jeg var meget rart. Altså i storrummet har vi jo sådan nogle møder, hvor at vi sådan kan komme med forslag til ting. Og der synes jeg i hvert fald, at man bliver hørt. Altså, når man er til de der fællesmøder, så er der så nogle forskellige emner, som jeg tror bare det er i hvert fald den højeste klasse, som kommer rundt og spørger om nogle emner, og så bliver de så taget op på fællesmødet, og så
Og så, altså, så kan man så sige ting til det, hvis man har en mening om det. Og så er det også bare sådan, hvis man har et eller andet, som man gerne vil have på skolen lavet om. Jeg føler i hvert fald, at der bliver rigtig meget lyttet til, hvad man siger. Og hvis man kommer med nogle forslag, for eksempel, vi har haft nogle penge til overs, og dem vil vi gerne bruge på en skaterbane. Det har lærerne lyttet til, og de overvejer, om de vil få sådan en lavet. Hvis man gerne vil bestemme noget her på skolen, hvad gør man så? Man rækker fingrene op. Ja, altså, der er nede for de større børn, der er der fælles møder, hvor man kan få mulighed for at sige alt det, man har behov for. Hvis der er et problem, noget socialt, og altså ting, der skal laves om på. Altså, jeg tænker lidt, at nu har jeg ikke så helt vildt meget at sige hele tiden og sådan noget. Så det kan godt være, at det her måske er lidt underligt for mig, men jeg synes, jeg har det fint med det, og jeg har kommet ind i klassen som ny før, så jeg har oplevet en helt ny fornemmelse end for eksempel på min gamle skole. Der fik man aldrig lov til at sige noget, sådan, fordi hvis du først var blevet uvenner med læreren, så tog hun dig aldrig, og du fik aldrig sådan lov til noget. Og det var lidt sådan, så det var rart at komme herover. Ja, der er egentlig lidt enig med Tobias. Hvis man gerne vil bestemme noget her på skolen, hvad gør man så? Så vil jeg jo sådan gå hen og tænke lidt over det. Og så vil jeg sige det til en voksen, kan det her lade sig gøres? Eller hvad jeg nu vil gøre. Jeg vil bare sige det. Bliver man hørt, synes I? Ja, jeg synes, man bliver hørt rigtig meget på den her skole, og den er rigtig god. Det synes jeg. Lytter børnene, lytter jeres kammerater, når I siger deres mening? Det lytter. Ja. Mathias, du var på et tidspunkt nede og fortælle om noget nede i 6. klasse. Hvad var det? Ja, altså hvordan det var i Wales. Hvordan kan det være, at det lige var dig, der skulle det? Fordi der kommer jeg fra. Mm-hmm. Hvad gjorde du så, da du var dernede? Ja, jeg skulle fortælle dem, og de skulle spørge spørgsmål. Hvad spurgte de om, kan du huske det? Ikke meget. Men jeg kunne huske, der var en, der svarede meget. Der var nogen, der spurgte meget. Det var en af dem. Kan du huske, hvad du fortalte om Wales? Ikke særlig meget, men noget. Mm-hmm. Var det på dansk eller på engelsk? På engelsk. Mm-hmm. Og hvordan kan det være, at du taler engelsk? Fordi det skulle de lave. Jeg er en del af Red Barnets ungdomspanel. Og det jeg laver der primært, det er, at jeg rejser rundt i verden, og lidt også i Danmark, og snakker om internetsikkerhed, og hvordan vi kan skabe et bedre internet for børn og unge. Jeg snakker for store forsamlinger, både forsamlinger på 2.000 mennesker, men også bare små forsamlinger på 50-100 mennesker. Det er meget, meget forskelligt. Men jeg er ikke bange for at stå foran de store forsamlinger. Jeg har ligesom lært, at det gør ikke noget, at dem alle ikke er enige med mig. At der er helt sikkert noget at være kritiske, men min holdning, den er god nok. Og jeg kan sagtens sige den, og lige meget hvad er der nogen, der vil lytte til den. Og selvom folk vil lytte til den, så kan det godt være, at de har noget kritisk at sige til det. Men det hjælper mig faktisk til at få en endnu bedre holdning, hvis jeg lytter til, hvad det andre har at sige. Derfor har jeg ligesom også på Hillerød Lille Skole lært, at der er helt sikkert nogen, der har en anden mening end en selv. Men så skal man snakke med den, der har en anden mening. Så kan man finde ud af, hvorfor der er nogen, der tænker anderledes end en selv. Så bliver man også klogere på sig selv og på sine egne holdninger, ved at lytte til, hvad andre har at sige. Kan du prøve lige at nævne nogle der helt konkret? Altså, hvor har du været henne i verden, og hvad var det, du skulle lave? Det første, jeg lavede, det var, at jeg var i Aserbajdsjan. Vi var 4 unge fra Danmark. Så var de 4 fra UK, og de var nogen fra Kina. Så vi var de eneste unge, der var der. Jeg var faktisk den aller yngste, der var på hele konferencen. Men det var en konference, hvor der var været 3-5.000 mennesker på hele konferencen. Hvor der så var en hel masse små workshops
det hele foregik selvfølgelig på engelsk, med folk fra hele verden. Hvor vi så var de unge, der skulle repræsentere unge stemmer, og snakke med en masse mennesker, både Google og virksomheder, men også folk, der specialiserer sig i internet og sikkerhed, og bare i det hele taget internettet. Så sad jeg og snakkede med dem og debatterede om, hvordan jeg mener som en ung person, at internettet skal være. Og så fik snakket med dem om, hvad jeg synes, de kan gøre bedre for at få et ungt netværk, og for at gøre det bedre for unge. Så har jeg også været i Bruxelles. Der var vi et kæmpe ungdomspanel, hvor vi var en fra alle EU-lande, hvor jeg så var den danske repræsentant. Og det var en stor konference, hvor vi så både var på forskellige workshops, men også var samlet som en stor, hvor der var nogle af de største mennesker, der overhovedet findes inden for internettet. Og så snakkede man med dem.